Goddag, og velkommen til Vejslev Gods. Så er det svamp. Det går faktisk fornuftigt. Den her turkey tail, den er som den skal være. Og så prøv at se her. Det der gule der, det siger Bent, at det er simpelthen mug og svamp og rød, som du så har indkapslet for at blive derinde. Den her kejserhat, ikke rigtig sket noget ved. Og de videre derhen af her, er der sådan set ikke rigtig sket noget ved. Det man kan se her engang, nogle af dem her, det er der ligesom, det ligner sådan en krig mellem noget der skal være der, og noget der ikke skal være der. Det finder den selv ud af, tænker jeg. Den her år, der er lavet på guldopfej, den kører rigtig godt. Den blev plukket, høstet og spist, og alt var godt. Så er der den her. Jeg har simpelthen talt med Bent, og Bent han siger, at det er en bakterie, som angriber svampen, og derfor kan den komme til at se sådan ud. Den kan spises, den er ikke farlig eller noget som helst. Så det er jo bare at give den fuld smadre, og så håbe på, at den kan vokse ud. Det der så er lidt sjovt, det er, at den tror, den skal vokse der, og den ikke vokser ud gennem hullet. Men ja, det finder den ud af. Og på det seminarie, han er kaldt det på den der workshop, jeg var sammen med Bent og de andre homies i Randers. Prøv lige at se, er den ikke stor fin? Jeg tænker simpelthen, den er klar til at blive høstet. Rigtig, rigtig fin. Jamen, hvorfor er den så skadet der? Jamen, det var fordi, den stod over i kassen. Og prøv at følge med her. Jeg blev lige stoppet af det her. Der var en, der spurgte mig, jamen, hvorfor har du taget din honningbåd ud og fra vejen? Hvorfor er den taget væk? Jamen, det er simpelthen fordi, jeg har fået stjålet de der 6-8 glas i løbet af et par uger, og så gider jeg ikke. Så stiller jeg den indenfor, så står den bare herinde og kigger i stedet for, og der kan man rigtig fint køre hen, og kameraerne kan overvåge det, og så er det som om, at så vil kleptomaner ikke rigtig stjæle. Men det er selvfølgelig fordi, at når en eller anden turist kommer kørende langt væk fra land, eller langt væk fra i hvert fald, så mener man er sikker ved at tage det ude ved vejen. Så nu kommer det bare herind, og så er vi alle sammen enige om, at MobilePay virker. Og som jeg sagde, så vil jeg tage, nu vil jeg blive svimmel, mit spadebord, og så bor jeg ned igennem der, og så har jeg puttet museet ned i, og hamret en pæl i, bare sådan lige snittet den rimelig godt til, så den går der ned i, og så fuld smadret. Ja, men vil den her så ikke skyde igen? Kan se hernede, der skyder den så igen. Jo, det vil den højst sandsynligt. Men hvis nu jeg går og piller dem af, for det er lidt træls for træet, så den skal arbejde hårdere mod svampen, og på den måde ligesom blive hårdere angrebet, så dens modstandsdygtighed ikke er så stor. Så håber jeg på, at det går godt for mig. Måske ikke for pinden, men så i hvert fald for mig. Og i år med urtehaven, der er jo plastik på siderne her, ude på siden derude, og det er simpelthen for at dyrke græskar, fordi jeg er helt vild med græskar, og det er jo sundt og nærende, og hvis man ved, at det man spiser, det har hjælper en med at få det godt, så er det der godt mod sår og infektioner og alverdens ting og sager. Det er nemlig sådan noget, der hjælper til at læge sår og styrke immunforsvaret og genopbygning af kadaveret. Og hvis man mener, det er fuldstændig ligegyldigt, hvad man kopper i kajen for, at man får et sundt og rask liv, både i nutiden og senere hen, jamen så skal man bare spise sin frysepizza og sine tilsætningsstoffer. Og de frysepizzaer, man skal købe, er selvfølgelig på de ovne, jeg er med til at producere. Så, men her der så jeg lige, hvordan der var hamret nogle pinde i. Jamen, er det bare nogle firkantede pinde, du lige har snittet lidt til, og så givet med en ordentlig stor hammer i? Nej, jeg har selvfølgelig stoppet museet ind, før jeg smadrer proppen i. Og vejret har så været godt for dem her, Andersen, eller Grusgaard, eller her godsejer. Og jeg vil sige, vejret er fuldstændig meget, fordi det plejer at jævne sig selv ud. På den ene eller på den anden måde. Det plejer at blive høst alligevel, og bønderne får deres korn hjem. Insekterne, de summer i alt, hvad de kan. Man kan selvfølgelig altid gøre det bedre for dem. Men det er selvfølgelig lidt trist for dem, som skal døje med alt det vand ude i marken. Men jeg er egentlig godt tilfreds. Jeg mener, at mine urter har givet, og træerne giver godt, og alverdens ting og sager, græskarne giver godt. Der er jo så lige det, at jeg pludselig skal til at mætte nogle flere munde, men det skal også nok gå. Mit imperium, det vælter i hvert fald fremad, både fra æbler og svamp. Og gåseimperiet, det fortsætter. De bliver større og større, skider mere og mere. Det er godt. Jo mere græs de kan spise, jo skønnere har de det. Og gederne har det godt, friske og glade, joller rundt, og er så kælende, man kan snart ikke kæmpe sig igennem dem. Men der vil ikke andet sige rigtig god søndag herfra. Pas på jer selv derude, og så
ja, nyd svampen og hvad man ellers skal rende rundt og nyde med hinanden. Hej for nu.